Godmorgen igen. God fredag, god weekend, god Sankt Hans. Det er en ekstra John Bender på bedre tider, fordi jeg lige tjekkede min mobil. Min YouTube-penge er 2.600, de er kommet. Så nu, jeg må holde mig til den plan og gemmer de 2.000 af dem på min lønkonto. Så jeg vil lige overføre 600 kroner på min min konto, jeg bruger til husholdning. Så. Men altså, nu målet er jo så, og så kom igennem juli måned, uden at bruge penge på nogle af de der tre kreditkort. Jeg var en netto går og købte 105 kroner på min kassekredit. Jeg har også købt slik og chips, men jeg kunne også købe køkkenruller, og jeg også købe en liter mælk. Jeg ved ikke, hvorfor det lige blev over 100, og hvorfor det blev så mange penge. 105. Køb pose osterejer og en pose lakrids og vingummi. 4 sodavand. Købt køkkenruller. Og en liter mælk. Det blev så åbenbart 105 kroner. Så. Men YouTube-pengen er kommet så. Men må lade være med, at jeg skal skrabe 4.000 sammen til min gamle mor. Hun mangler noget til sin lejlighed. Som hun har gjort et år, som jeg godt vil hjælpe med. Og så de der 6.000 fra de der skattefri varmesæk, de kommer aldrig. Jeg er godkendt til de der 6.000, for de stoppede stoppede de udbetalingen, fordi det er sådan noget statens EDB-program, og de bliver ved med at udbetale penge til forkerte mennesker hele tiden. For at undgå flere politisk, ligesom sidst, da de udbetalte varmesæk, udbetalte de til 10.000 vis af mennesker, der overhovedet ikke skulle have penge. Så det samme var de gange i Norge, og så stopper de det. Men det er jo ikke sikkert, det skal de jo bruge flere år. Det skal de jo bruge flere år til at rette sådan lidt. Det er ikke sikkert, at det nogensinde kommer de penge. Så, men jeg har nok til juli, og de tager nogle vatpinde frem. Flere sæber og en ny håndsæb. Få en ekstra hårshampoo frem og så. Købt køkkenrulle i går så. Så jeg tager så ikke lige netto igen og køber et andet. Du må være med at købe noget, fordi der er også en lang måned, juli måned. Det skal jeg jo så købe ting, jeg mangler det også. Så skal du se bare, ja, nu skal du så se her min førtidspension, fordi YouTube-pengene er kommet. Så skal frem til fredag min uge, skal YouTube-penge. Altså i starten med næste uge kan jeg gå ind, på eksempel på tirsdag eller sådan noget, kan jeg lige gå på min netbank og se, om jeg kan se mine betalinger på juli. Så jeg har lavet en klade og sådan noget. Jeg skulle have 1700-1800 kroner tilbage, så. Men jeg skal gemme cirka 1000 af de penge. Jeg skal gemme 1000 af dem. Så jeg har gemmer 2000 nu, og 1000 den 3. juli, der jeg så gemmer 1000 kroner igen af min YouTube-penge på 25. Det er jo 4.000, og så har jeg så 1000 kroner tilbage af de der YouTube-penge. Men så er der så ikke brugt nogen penge, på de der kaskredit. Så er jeg jo lige gennem måneden, og så vil jeg lige betale min regning igen i august. Når jeg betaler min regning i august, så vil jeg give min mor 4.000. Så, og det var så lige, det var så penge til brugt. Jeg har kigget på de der brugt computer på blåvis så mange gange, man kan ikke få noget, selv på 4.000, man kan ikke rigtig få noget, man kan spille på. Og lige så snart man kan bare med noget, man kan bruge til at spille på, så skal de nærmest have 4-5.000 kroner, så sådan en Intel Core i5 10. generation eller sådan. Altså noget, der bare er sådan lidt nyt, så skal de have helt vildt mange penge. Altså man kan få en helt ny til dig ind til 4.300 nu på Elgiganten. Så
sådan en Intel Core i5 11. generation til 4300, så jeg giver altså ikke 3.500 for sådan en, i5 9. generation eller sådan noget. Men man skal også, nogle mennesker har givet 12.000 på deres gamer laptop. Jeg står sådan en rigtig gamer laptop, sådan en som jeg har. Sådan en der kan man godt sælge 3-4.000. Altså den her, hvis den her ikke fejl nu, den skulle man nok, det der må nok også være 3-4.000 værd. Selvom den er så gammel, jeg skal ikke have noget 8. generation, så skal minimum have noget i 9. Men selv 9. generation er jo simpelthen for gammel nu. Vi er oppe i en Intel Core 13. generation, som har været ude et halvt år. Men jeg sover jeg rimelig søvndrukken, og nu skal jeg nyse også. Fordi jeg har ansøgt om lån i nat kl. 2. Halv 2 nat og sådan noget. Jeg blev afvist igen. Jeg kan ikke låne nogen flere penge. Men jeg købte 2 powerbank. Koster cirka 300 stykker. 2 powerbank for 10.000 mAh. En med solcelle på, og en uden, med, hvor der er sådan en lommelygte. Så jeg købte et ekstra gamer keyboard til 800 kroner der. Og det så over, så det vil jeg så bruge her til, fordi jeg er træt af de der taster, ikke virker her. Det koster 1.600 kroner det her. Det er sådan et rigtig dyreste kost her, og det er også det aller dårligste. Alle tasterne falder bare af. Så, men YouTube-penge er kommet, så. Men også, jeg har det varmt og søvndrunk, så jeg må lige nu til at stoppe videoen og lave noget andet end video. Så, men det er godt nok, så jeg har så halvdelen af de penge, min gamle mor skal have det. Så jeg tager selvfølgelig ikke ind til København nu den her weekend, selvom der er varmt og perfekt vejr, så sidder jeg og drikker kolde øl, så må gøre det næste sommer. Så skal frem nu gennem weekenden og gennem næste uge og få fat i min YouTube-førtidspension om væk. Jeg tager sikkert også en masse kilo på væk næste uge. Så man lad os tage en ting ad gangen.